På plads. Jeg sagde, på plads. Jeg sagde tidligere i morges, at Claus Ryskjær ville komme med sin hemmelige ven. Nogensinde, nu er knap så hemmelig. Så, rolig. Nu er jeg vennen her. Ja. Men hvis du skal karakterisere den der ven der. Dino? Ja. Dino, ham fandt jeg en brugt plutoniumsflaske i Pilestræde. Ja. Og han var ikke større end sådan her, så jeg flaskede ham op. Og nu er han blevet stor og voksen, og nu har han fået et job som... han er fast ansat som drager her på hovedbanegården. Okay. Men der er ingen, der tør blive ekspederet af ham. Han ligner en drage, men han er en drage. Han er en drage. Hvilken hvor er vi henne i dyreverdenen her? Vil du sige, det er... Ja, man mener jo, at fuglene er efterkommer af dinosaurerne. Det er en dinosaurus gråsborg. Du har set meget Discovery, kan jeg høre. Ja, det har jeg. Ja, det har jeg faktisk. Ja. Det kan jeg godt høre. Nå, men der er en forklaring på det her, det vil jeg sige. Vi kan så ikke røbe forklaringen her nu. Men er det overhovedet ikke? Aldrig nogensinde. Men dog alligevel muligvis, hvis I kigger med lidt senere, så vil vi nærme os en forklaring på, hvorfor Claus Ryskjær står her med det her mærkelige væsen. Det har noget med latter at gøre, og det har det også på en anden måde, når vi vender tilbage, fordi der er et plejehjem nede ved Roskilde, som bruger latterøvelser for at, simpelthen for at folk kan få det bedre. Det vender vi tilbage til. På gensyn. Forskellen på Tommy og mig, det er, at han får flere forskellige roller end jeg. Han spiller dem bare ens. Det er derfor, du har taget det her kostyme på, fordi ja, så kan vi se, det er virkelig anderledes. Nu skal man fandme have en over nakken. Det er derfor, folk kan glæde sig. Det der med at være nørdet. Jeg gik ud og købte nogle andre sko. Okay, det var fantastisk. Der kom inspirationen. Hvor nok? Jamen, det